der vel ikke noget? Ikke spor. Nej, det var godt. Så kører vi altså. Den har 430 stykker, tror jeg. Og så er den jo lavet kun til race. Det er lavet fra Ferrari som racerbil. Det er din egen form. Det er en, jeg har fået lov at låne til min Ford GT. Det gik jo i stykker, det skræmme. Så har jeg fået lov at låne den her en venlig sjæl. Yeah.